Sindssygt mand. Tekniske problemer. Det er pausen. Min navn er Flemming Peter. Er du færdig? Kommentar mig. Hvad griner du af? Det står sådan, at vi kan filme filmen. Jeg har gjort det 10 minutter nu. 1 minut har man ligget på et grin. Det er et halvt minut. Skal vi? Ja. Og vi venter spændt på, at den anden hånd er klar. Ja. Det tror min lille mand. Jeg kan nok få taget meget solen. Haha. Jeg samler. Er vi klar nu? Jeg kan ikke tage noget spaghetti og kødsovs. Okay. Ja. Det er en film. Og hvordan det foregår i Baskerville. De to sheriffer, de skal lave en dokumentarfilm til befolkningen om, hvordan det er i det virkelige liv. Hej, okay, det er ikke nu, jeg skal komme ind. Jamen, det kunne jeg bare have sagt. Jeg synes, der er nogen, der går på Henrik. Jamen, Henriette. Lad os begynde. Ja. Under på de tekniske problemer, der var en stund. Ja! Jeg begyndte at hyle. Ja, jeg ved. Mit navn er Pigfæsten med den store Pigfæsten. Kan du godt gå væk? Det er ikke noget, du... Det er en af Pigfæsten, tror jeg. Nej, det falder automatisk af. Lad os begynde forfra. Okay. Tekniske problemer, det var I meget undskyld. Jeg er helt okay. Vi går videre. Nej, okay, det var ikke nu. Jeg prøver som vanligt. Vi må prøve at køre, altså alle de afbrydelser. Altså der er.
Jeg tager lige en der baby, one more time. Jeg tager lige en der Chris. Tom, så kan jeg skal hente min bedste ven. Beep. Beep. Min bedste ven er Cæsar, altså en lille glas. Nej, der er ingen, der har fortalt mig, den her, der kunne køre. Nå, ja, lad os komme videre. Det har aldrig været mig. Nu er vi bare så der fabler i snart 3 minutter, og vi må ikke engang komme i gang. Det står altså 6 minutter. Okay. Der går lige en kæmpe snot ud i næsen på mig. Fuck nu, lad os komme videre. Nej, men vis mig, det er ikke den originale. Det er bare en efterligning. Er det nu? Mam! Vi tager gode donker. Okay. Røg væk! Au. Ej, lad mig gang, så jeg går. Wow, sover vi nu? Mit navn er til vej for det. Bortset fra. Beep, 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 beep. Og lige en ting til. Trafikkaos i London. Lad være med at gå derud. Flyt jer biler, eller jeg smadrer jer. Hvad giver træfrø plus dinosaurer? Jeg er lige med. Fuck. Bus. Jeg kan ikke smække den. Det har aldrig været dig. Den kommer fra Thailand. Det har aldrig været dig. Nej, det har aldrig været. Det er bare en sultrik. Nå, plus alle dinosaurer gider glas. Er lige med? Nej. Den har ikke nogen pik. Hej så. Er lige med? Hej. Nogen, der skal med den daxer? Nej, okay. Nej. Du forstår. Okay, vi kører. Det var der på bag. Bip, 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 bip. Bus. Daxer. Gratis bustur til London. En halv dinosaur, tak. Trafikkaos. 2 biler. Så I skal lige prøve at få dem til at køre galt. Taxaen. Bussen. Kører mig kørende på venstre side. Prøv til at prøve det. Og prøv lige at lade mig gøre det her. Det er faktisk meget originalt. Og buschaufføren er blevet overfaldt af en mand inden for bussen. Kan I se det? Så derfor kører Endnu flere flyvende bordtennisbolde. Og bussen flyver igennem luften sådan her. Bordtennisbolde. Og bilen. Og bussen for anden gang. Men vi ved ikke, hvordan det skete. Hold da stille. Se den der
hvor det skinner helt vildt rundt om et eller andet, og så siger den...